Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der spiller vi inde på Pressure PvP. Og vi skal simpelthen spille GPP herinde. Og vi skal simpelthen bare PvP i dag. I morgen skal vi strikke så godt commentary, men når jeg PvP'er, så kan jeg ikke snakke særlig meget. Men vi flækker ham. Easy. Kan vi ikke lige få ham? Kom så. Ja, vi fik ham. Der er en YouTuber. Nej, værs. Jeppe. Skrid lige lidt. Ja, vi fik den. Midtjylland har vundet jackpot på 32.000. GG. Og bag mig. Jeg kom dit til. Rip. You can fuck off. Kan vi lige få et brej? Kan vi ikke lige få et hit ind med sådan et eller andet? Kom nu, han er så low. Det der. Stop med at slå mig. Ja, han kunne ikke en skid om der. Lol, tror vi lige hans kill var. Fik ham. Det kan godt ligne, der er en, der prøver at få bots ind. Vi har højst sandsynligt en herinde. Mikkel Plays MC, vores kick fra fast clicks. Dø! Jeg tager de kill! Mikkel! Ja! Dø, Jeppe! Han får flæk ham der. Dø, Ginterboy. Ja, Ginterboy, vi er fandme bare ikke venner. Får lige diamonden ind. Jeg ved ikke, om man kan sælge den for mere. Okay, hvad er det her? Coin flip, roulette, jackpot. Low jackpot, hvad kan man højst? Hvad er der inde i coin flip? Ja, den er ikke færdig nu. Så har jeg 500 kroner. Jackpot low. 100 kroner. Sig mig, kan man sælge det der? Trash. Nej, vi gider sgu ikke heller. Nej, med Højslev. Der er også link til teksterpakken og Højslevs server. Der er IP til serveren, og så er der link til teksterpack og Højslevs YouTube i beskrivelsen. Jeg synes Højslev er en virkelig god YouTuber, og han fortjener mange flere subs end det han har. Donator shop. Normal shop. Okay. Kan vi lige sælge det her? Sell iron. Det er en vis penge, mand. Guld. Easy penge. Hvad har jeg? 1,1k, altså. Let. Nemt. Holy shit. Skal vi lige join med 1000 bare? Kan man godt lægge mere ind? Ja. Hvor mange procent har vi? Okay. Der er 9000. Næsten 10 ind. Jeg aner ikke, hvorfor jeg har sådan et ekstra hjert. Det har jeg ikke set før lige nu. What? Nej,
det giver ikke mening. Ja, spørg mig ikke. Men når jeg er færdig med at record, så får jeg lige spørge. Okay. Jeg tænker, når vi dør her, så lukker jeg. Ham der skal lige her. Er det Fixie? Han er virkelig god YouTuber og PP'er. Nej, ja, det er vist nu, vi dør. Jeg vil have Fixie. Kom nu, dø! Nej. Men ved du hvad? Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med i min nye KitPP-serie herfra. Vandt vi? Har vi vundet? Okay, den der. Nej, vi vandt ikke. Men jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste episode. Hej hej.